Passer på bilerne. Julius, så skal du skal ud til mormor. Mormor, hun går derude på broen, ikke også? Nu må du lige passe på, ikke også, at du ikke skærer dig ned i vandet. Hvad? Pas på, at den ikke smutter væk. Herhen, der kan vi fiske hen ved huset herhen. Julius, herhen i den der, kan du putte den ned? Nej, vi skal herover. Vi skal ned i havnen med dig. Se, der er kun krabber hernede. Se en krabbe derovre på siden. Man må helst ikke fiske her. Man må bare tage dem op og røre. Nå. Julius. Desværre. Julius. Pigen siger, at man må ikke fiske her. Så skal vi fiske herude i havnen i stedet for. Prøv at komme her. Så. Ja. Så smider du bare klemmen. Den skal jo... Ups, pas nu på, at du ikke falder i vandet. Så skal den. Ja, bare ned med den. Så falder den helt ned på bunden. Nej, det er godt nok ikke. Jeg tror faktisk, vi skulle nok lige have fundet en lille sten her i. Ja, det skal vi. Han vil ikke have den. Vil han ikke have den? Jeg prøver sådan den her. Jamen, jeg ved ikke, hvorfor den flyder. Jeg sidder og tænker på. Nej, det skal du ikke. Vi skal lige se, om vi kan finde noget her, vi kan bruge. Så kan man kan også låne sådan en fiskedang der, tror jeg. Ja, det er sådan en musling, som krabberne spiser. Nej, den skal... Nej, prøv at se her, hvad man skal. Sådan her. Så skal den på der. Du kan godt prøve at fiske med den der. Du må godt låne en af de fiskestænger her. Ved du det? Hun har fanget en stor krabbe. Har I ikke fanget noget? Nej, men man kan få den til at synge. Vi mangler en skole. Vi skal have bundet sten i hende også. Man kan synge. Har du det? Det er også sådan noget, man kan fiske med. Det er til dig selv. Ja. Ja. Den er så fin, hva'? Jeg har lige fanget fiskenet. Jeg prøver at fange en til her. Så vi kan fange det. Vil du tage det skræk?
være, der er krabbe noget lidt her. Den svinger der. Har du lige fanget noget? Ja. Jeg kan gøre det herhen. Ja. Ida, kom. Jeg tror, jeg kan fange en krabbe. Tror du ikke, du kan det? Nu skal du passe på nettet, at det ikke falder ud i havnen. Fordi så er det mistet. Hvis du taber det, så kan vi ikke få fat i det. Så skal vi måske lige binde en snor i hænderne. Ja. Kom, Bjørn. Hvad så, hvis du falder i vandet? Jeg tror, du er her. Ja, nu må du være forsigtig, så du ikke skvatter. Så går vi lidt den her vej. Skal vi det? Ja. Vi skal jo lidt den vej op til der, mormor op. Hvad? Det er en tang, det hedder tang. Ja, det er en tank på et ubåd. Ja. Vi kan også, skal vi se, om vi kan se en røstbatte. Vi må bare ikke fange den så. Jule, ja, du se den nu der. Det er det, jeg siger til, du skal være lidt rolig. Ja, så gå hen til mormor. Det er for, at du er for vild. Jeg ringer lige til Nat, jeg siger, hun skal købe noget spejepølse eller et eller andet. Nå, er der mad ikke dernede? Okay. Det er muslinger. Nå, perfekt. Tak. Det er ondt. Jeg fanger ikke fisk. Fanger du ikke fisk? Ej, det er uheldigt. Men du skal så være så, at du ikke falder der. Så kan du falde i vandet. Det vil ikke være godt. Når man er på en havn, så må man aldrig løbe. Man skal gå lige så forsigtigt og være helt forsigtig. Det tror jeg. Julius, du går roligt. Du løber ikke hernede. Så er du skvatter. Ja, jeg gør det forsigtigt. Ja, så følges jeg med dig herude, ikke også? Så pas på, når du går til ja, når du går baglæns, ikke også? Så kan du jo godt, så skal du se dig fra bagud. Ja, så. Morfar, jeg skal lige ud til mormor. Ja, så går du lige forsigtigt her, ikke også? Ikke løbe. En stor tang, du fanger der, hva'? Jeg var fanget fisk. Ja. Se, jeg
fisk. Og lege ved det en fisk, ikke også? Julius, her kan du også se, om der er nogle krabber herinde. Det er bedre at fange krabber herovre, skat. Nu har jeg 2 ting. Jeg gider at sætte sig fast i min krabbe, så kan jeg i hvert fald bruge den som krabbe. Vi har da ikke nogen spænd, har vi? Julius, det kan være, at vi skal prøve hernede, så skal vi lige have fundet en lille sten, så kan det være, at vi kan fange krabber hernede. Hvad siger du til det? Rigtig mange, der har fået men ikke har fået op. Du går helt roligt. Jeg kan ikke fange den. Kan du ikke det? Jeg kan ikke fange Det kan godt tænkes. Så kommer du ind igen. Ikke længere ud, vel? Nej, du skal ikke gå derud. Det er en bolle til min danser. Hvad har du fundet? Sand. Mit sandslot, det er fint. Min sandslot er Jeg synes altså, du bliver mere og mere våd, dreng. Ja, det gør han også. Skal vi gå op til bilen igen nu, Julius? Vi skal faktisk snart tage hjem nu. Hvad siger du til det? Vil du have de her joggingbukser på og have de våde underbukser af? Nej. Det synes jeg altså, vi skal.
herop den anden dag og bade. Vi kan herop den anden dag og bade, så kan vi tage Linus med os. Nej, du må ikke gå længere ud. Han fryser nu. Kom, du op og have tøj på nu, for du fryser. Kom. Julius, løb hen til mig. Yeah! Slut. Så løb op til mormor. Kan du godt selv klatre derop? Så holder jeg din hånd. Vil du gå op og gå? Vil du gå derop? Jo. Så kom derop, og så går derop. Så holder jeg dig bare. Jeg kan godt gå det med hånden. Ja. Så holder jeg bare din hånd. Nej, jeg kan slet have min hånd. Nå. Jeg går op til bilen med min hånd. Jeg skal gå og spille skraldet.